Jeg har aldrig været oppe at slås i mit liv. Det starter jo sådan her, du ved, med to, der står sådan, så kom. God stærk. En dish, man skal have mindst én gang med en, man elsker. Ja, det er rigtigt. Vi skal lave ribs. Spare ribs er jo en af mine yndlingsretter. Det er virkelig godt. Altså også, og man bliver så klam og alt, ja, ikke? Jo. Jeg vil jo aldrig nogensinde tage på first date ud på Jens Bøfhus eller Bones og spise ribs. Men det er i hvert fald en dish, man skal have mindst én gang med en, man elsker. Ja, det er rigtigt. Vi skal have forkogt de her dejlige ribs. Hvad er det nu, ribs er? Det er kamben. Kamben fra hvilket dyr? Fra et svin! Fra et svin. Fedt. Og med kærlighed på den sidste. Det skal jo stå og koge, så vi lige så godt infuse det med noget smag. Så vi tager nogle lavbærblade. Lavbærblade. Og dem kan du bare finde ud i haven, hvis der er. Ja, så er nogle peberkorn. Så tager vi løget. Kæft, det her, ikke? Det kommer til at smage sindssygt. Katrine, min kæreste, hun vil ikke rigtig have så meget løg i maden. Mm. For hun synes, at hun lugter. Mm-hmm. I dagevis. Mm-hmm. Og det synes jeg også. Men jeg vil da hellere have, at hun stinker, end at jeg ikke må spise løg. Ja, det er det. Altså, der er typen, der bare ikke kan tåle løg. Kan du ikke tåle løg? Nej. Så du bliver syg, hvis jeg putter løg i? Nej, jeg bliver ikke syg. Hvad? Det er bare rigtig dårligt. Nej, jeg bliver ikke syg. Jeg bliver bare rigtig dårlig. Ja, det er rigtig skidt. Ja, bare tag det. Det er fint. Nej, vi skal ikke. Jeg vil ikke have, at du bliver syg, men bliver det sådan en samtale, hvor du siger, nej, så gør det. Så gør det. Og så når jeg gør det, så er du sådan lidt. Du skal være en af de veninder i byen, sådan, ej, lad nu være. Tænk nu over det. Jeg har snakket om det. Ej, det er også det er fedt. Nu er du fra Fredericia. Ja. Var der også mange slagsmål, når man var i byen i Fredericia? Ja, men vi havde sådan nogle arrangerede slåskampe. Altså, det var... Jeg var russisk, hvor I bare mødes på en mark. Jamen, det er sådan noget, du ved, Tavlo mod Ertsø, og så var det sådan noget med, så mødes vi nede ved One klokken 19. Og så var folk der. Ja, folk var der. Det er da godt, på en eller anden måde, at dem, der vil slås. Hvem er det der, Anders? Det er mig. Super, vi har en aftale. Er det rigtigt? Ja. Shit! Det gav lidt var du med til det? Nej, jeg har aldrig været oppe at slås i mit liv. No. Min storesøster, hun slås. Hun slås meget? Slås. Nej, for mig. Ikke? For dig? Så var det sådan, hvis Tobias havde drillet mig i skolen, så jeg henter Melissa. Og så var de bange. Ja, du er sindssyg. Jeg har aldrig været oppe at slås heller. Det kan være, vi skal gå ud og slås bagefter. På græsset. Bare tage sådan one on one. Jeg ved, jeg synes, det er akavet. Fordi du ved, det hele det der, det starter jo sådan her. Du ved, med to, der står sådan, så kom. Og så bliver det bare en samtale. Hvad ved du? Hvad ved du? Ja, hvad ved du? Nej! Så kom! Jeg kan ikke tune ind i det game der. Jeg synes, at når vi er færdige med at lave mad, ja, så går vi lige ud og slås. Så er det, vi når dertil, hvor vi skal have... Ja, lidt salt i. Skal vi ikke? Hvad er det for noget salt? Det er Himalaya-salt, og det er lidt lyserødt, og det er skide lækkert. Ej, det bliver godt. Gro har lavet sådan et fantastisk anlæg, hvor at der er kogende vand i. Der sparer du altså lige nogle minutters instant hot. Ja, det er rigtigt. Så kan man bare putte det ind under her. Så. Ej, hvor smart. Bum. Så er den klar til bare at stå og simre, og det skal den gøre i cirka 50 minutter. Jeg har faktisk nyt lidt. Det har du altid. Bum. Bum. Og inden vi skal lave vores barbecue-sauce, så skal de her lige have 10 minutter. Godt. Barbecue-sauce. Vi har ingredienserne her. Ketchup. Ja, ketchup. Og nu laver jeg ved den rigtigt. Jesus Christ. Det lyder som dejligt at trække vejret i folkeskolen. Æblecideredike. Og det er vigtigt, det er æblecideredike, faktisk. Det er, har den bedste smag. Yes. Åh, ja, det er skide godt. Så skal vi have lidt tabasco. Og det er efter smag. Og der er vi jo to rigtig hardcore fyre, så... Vi er seje, fordi vi kan lide store biler, store muskler og stærk mad. Det siger jeg ikke. Nej. Nå, cayennepeber. Ja. Vi fyrer den af. Vi er mænd. Ja, eller ikke, at vi er mænd. Det er ligegyldigt. Køn er en konstruktion. Ja, det er faktisk ikke. Ja, Worcester sauce. Ja. Det er altså det sygeste teamwork, det her, Melvin. Det er virkelig godt. Der er ikke noget, der hedder for mange kokke lige nu. Nix. Skal vi have noget brun farin i os? Ja! Yeah. Man kan aldrig få nok sukker. Det er virkelig godt, det her. Den her opskrift har jeg faktisk valgt at hænge op på mit køleskab. Nå? No? Fordi at man tit, når jeg får hot wings derhjemme, så køber jeg barbecue sauce, og så køber jeg chili, og så hælder jeg det op ved siden af hinanden, så sidder jeg og døber dem begge to. Men her, der kan du faktisk selv dosere, hvor hot den skal være. Ja. Så du kan faktisk kombinere det. Hvis man laver det fra bunden, så kan det faktisk smage bedre. Ja. Også med retter, man tænker, ej, det kan man simpelthen. Det kan man ikke lave. Jeg kan da ikke lave min egen olie til bilen. Prøv. Fra bunden. Så, og så skal vi lige have det varmet op. Jeg tror altså, de her ribs har fået 10 minutter. Prøv lige noget smør i. Bum. Ribs ud. Vi skal jo simpelthen have så meget barbecue sauce på. Ja. Vi siger, at det her det er ready. Det er klar. Så hælder vi. Og vi hælder... Nej. Og vi...
Så fyrer vi dem ind igen. Så skal den bare ind i ovnen. Sådan der. Voila. De skal enten have 3 timer eller 20 minutter. Ja. Så. Et eller andet sted derimellem. Skal vi gå ud og slås, mens vi venter? Du vil simpelthen... Skal vi ikke slås? Jeg har aldrig slåsset. Jeg ved, altså... Kom nu, mand. Er du sikker? Lad os fucking gøre det. Lad os gøre det. Kom. Op med dig! Jeg sagde det til dig. Tag mig ud! Tag mig ud, eller hvad? Ja. Ja, okay. Super. Det er okay, Simon. Ja, ja. Okay. Det er fint. Det er fint. Okay, nej. Det er fint. Jamen, så er jeg klar. Så er der gået 20 minutter. Og så åbner vi for det og lige lader den. Ja, lige lader den. Der er noget cayennepeber. Ej. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Ej, det bliver godt det her. Prøv at se. Altså sådan helt. Jeg tror desværre, Melvin, at det her det er for varmt til, at vi kan spise det lige nu. Så spørgsmålet om vi lige skal slå 5 minutter ihjel. Jeg har en god idé. Ja. Kan du mærke det? Er det godt nok? Ja. Nå, okay, ja. Jeg tror, de er ved at være klar. Er de klar nu? Lad os prøve det. Jamen, lad os dække ind. Jeg rykker bare ind i midten som en bavs. Prøv at tage den her herude. Det ser ret lækkert ud. Det ser ikke så dumt ud. Nej. Så lige noget ekstra tang. Har vi ramt den? Det synes jeg. Det er faktisk godt. Det er faktisk ikke dumt. Altså igen, man kunne have brugt mindre tabasco. Det kunne man godt. Men det vil ikke være det samme. Den her, den går op i næsen, og så går den, altså... Ja, den... Og den fortsætter ind i øjnene. Det er lækkert. Det er en god coleslaw til. Ja. Den er god stærk. Jeg vil ikke sige, at det er balanceret så meget. Og det kommer sådan op over. Ja, det er det. Op over nakken. Ja. Du er det. Godt lavet, mand.